Årets mål, Pierre, vad är det? Jag måste se Daniel Bråten mot Galatasaray. Så viktig kamp och så flott mål. Så det betyder riktigt mycket. Så jag säger Daniel Bråten. Du har trods alt selv scoret nogle mål også i den her sæson. Du vil ikke pege på dig selv? Nej, ikke så mange mål. Jeg scorede et par stykker i pokalen, men nogen i ligaen, men nej, det var ikke i nærheden. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.